Først og fremmest vil jeg gerne sige tak for et rigtig godt topmøde her i Aarhus. Jeg synes, det har været et program med en række spændende temaer og spændende medvirkende. Og jeg er helt sikker på, at biblioteker og alle os politikere har fået en hel masse spændende ting, som vi kan tage med hjem til vores videre arbejde. Nu nævnte du godt nok, Sten, at det var Second City. Jeg mente, det var i år, vi var i en Second City. Og næste år skal vi så til Horsens. Og vi glæder os i Horsens til at byde jer alle sammen hjertelig velkommen den 14. og 15. april. Desværre har vi ikke nået at få vores nye bibliotek færdig. Vi har godt nok truffet den politiske beslutning om at få skabt det. Så I bliver nok desværre nødt til at komme en gang mere. Men det gør jo heller ikke noget, fordi Horsens er et sted, hvor man kommer igen og igen. Vi har også andet at byde på i Horsens. I Horsens Kommune har vi meget fokus på læsning. Og Horsens Kommune og Horsens Bibliotek er blandt andet ved at udmønte de mange værdifulde erfaringer, vi har fået fra Danmark Læser-kampagnen. Der samarbejdes bredt på tværs kommunen, private og erhvervslivet. Sammen får vi løftet tingene. Vi kalder det i Horsens at løfte i flok. Og det gælder også i forbindelse med Danmark Læser-kampagnen. Og man må også sige, at Horsens Bibliotek har præsteret nogle ganske flotte resultater. I Horsens har vi også meget fokus på at styrke borgernes digitale kompetencer. Det er vigtigt, at alle bliver klædt på til at fungere aktivt i det digitale samfund. Det sker både gennem kendte kurser og introduktioner, men også gennem formidling af ny teknologi. På Horsens Bibliotek kan borgerne stifte bekendtskab med at afprøve noget af fremtidens teknologiske ting, både de udfordringer og muligheder, det giver. Og så siger det sig jo næsten, som jeg sagde før, når vi skulle bygge et nyt bibliotek, at vi er meget optaget af biblioteksrummet. Og her skeler vi jo også til, hvad man laver i de forskellige second cities rundt omkring i Danmark, i for eksempel Aarhus med Dok 1. Men Horsens har også andet biblioteker. Vi har en helt masse spændende og fængslende oplevelser. Her tænker jeg jo især på vores fængsel, som er omdannet til et kulturelt centrum, hvor vi kunne se og opleve verdens største fængselsmuseum. Men jeg ved jo, at I har været der alle sammen, nemlig til verdens bedste krimimesse. Udover fængsel har vi også et kunstmuseum, som vi er meget stolte af, og som præsenterer moderne kunst. Det er blot nogle eksempler. De her ting og meget mere vil indgå i vores overvejelser, når vi skal lave forberedelsen til bibliotekstopmødet i 2016. Vi vil nu tage hjem, som vi altid gør i Horsens, og arbejde stenhårdt på at lave et spændende program, således at årsmødet 2016 kan løbe op til programmet i Jyllands Second City. Tak for et rigtig godt arrangement her. Tak for et rigtig godt møde og nogle hyggelige dage. Vi glæder os til at se jer i Horsens næste år i 2016. Kom rigtig godt hjem. Lige inden I går. For det første tak til Christian, og jeg glæder mig meget til, og jeg har været rigtig meget inspireret af Horsens måde også at få biblioteket ud. Jeg glemmer aldrig, da Lisbeth Christensen første gang fortalte mig om, at jamen selvfølgelig havde man borgerservice ud i Bilka. Eller hvorfor ikke sørge for, at dem, som læser allermindst i nogle 10. klasser, der nærmest er droppet ud af alle andet, der er biblioteket også at finde. I laver mange spændende ting, også på biblioteksområdet i Horsens. Det glæder jeg mig til. Til slut vil jeg sige, det har været rigtig, rigtig spændende og dejligt at møde jer alle sammen, at debattere med jer, at blive klogere sammen med jer, og også at danse med nogle af jer. Og så er jeg allermest glad for, og det ved jeg også, at FU er, at I har givet vores strategi 2020 sådan en fin skudsmål, og det gør, at vi sammen kan arbejde videre på at fortælle den historie,
der er, og fortælle om de fantastiske biblioteker. Vi har lige hørt en kulturminister fortælle den. Vi skal også huske at fortælle den. Og DB vil helt sikkert også fortælle den. Kom godt hjem. Det har været en fornøjelse at være sammen med jer.